Så det er vigtigt, at I prøver sådan at være lidt alternativ, når I ligger til overgang med, men får det baseret på mange forskellige måder. Det kan godt være i dag, det er øvelse, at I laver i dag. Det er ligesom for lige at skabe det op på, hvor I er henne, hvad tingene er, hvor meget I ligesom har styr på at lave sådan en overgang der. Så det vi prøver nu her, det er, at vi får det venstre lidt op, og så vi finder det op, og når vi så har fundet det gode lidt op til at prøve, så øver vi at prøve at videre ind derovre ved den linje, der hedder B og E, og så bare videre lige ind igennem den linje, og bare videre til venstre igen. Fordi sådan en øvelse er også meget vigtigt, at I hele tiden har styr på, og kan ramme dem ordentligt ind, og få reddet ret på rundt på det rigtige spor med. Og nu, det ved I sikkert, at det er også den sammen, at når man ligger og galoperer så mange gange, så kan man komme til at øje med det, at de har to spor, og det er simpelthen meget vigtigt, at de kommer til at arbejde sådan, og jeg skal se på lige spor, det vil sige, at bagfra der er sundhedsforfra. Når I ved det op, så vi ser, at der er en skævhed. Der er faktisk to rigtig gode spejle her, så hvis I har det overskud, så godt kan spejle lige og kigge lidt, når I kommer til at galopere og se, om nu er inde i det spor, der skal være, og så bagfra den er på plads, og den forfra. Hvis ikke den er det, så må I ligesom rette til ved at holde den i gang, så det er ikke noget, at I skal sidde ret ud i tøjlen, men I skal sørge for at så meget tilpas lidt op, I kan se, hvor til at trække